Hej sammen, velkommen til den her unboxing video ting. Og som I kan se her, så er det en Logitech Gaming Mouse G500. Det ser sådan ud. Og lad os se, hvor godt den er. Så helvede, så ikke ud. Så ja. Og det her, det er USB-kabel. Og en setpoint ting, DVD og en manual. Og den der, den her tager man så ind i musen, så man gør sådan, det kan veje meget, så man kan styre på spillet. Og det er så her, alle tingene i. Og så nu til hele gaven. What the fuck? Ja, sådan kunne det være. Og sådan har jeg set ud. Og så kan man klikke. Sådan her gør man normalt. Så kan du klikke på den knap der. Stop. Og her så kan du gøre alt muligt, jeg ved ikke lige hvad. Og her kan du lige skrue op og ned for hvor hurtigt den skal være. Men det var bare lige hurtigt min unboxing video, så ses. Lad bare gas. Ej.